Tine, det gik stærkt, i hvert fald i anden sæt. Hvordan ser du kampen? Jamen, sådan altid lidt, at man skal spille sig ind i første sæt. Og ja, der er jo selvfølgelig sådan lidt begynder at nævre på, og man vil rigtig gerne gå ind og ramme en god form og så videre. Men ja, da det tog ligesom var kommet op, så rullede det derudad, og jeg synes, jeg havde rigtig godt styr på hende. Ja, jeg fik i hvert fald presset hende og lukket de huller, som hun spillede på i starten, og det gjorde det rigtig svært for hende, og så tror jeg bare, hun gav en lille smule op. Var det en optimal kamp inden i morgen, eller hvordan ser du det? Kunne du godt have brugt lidt længere? Eller? Ja, sådan umiddelbart ville jeg da gerne have haft lidt mere modstand i andet sæt, for ligesom at komme helt op og prøve en masse ting af, men på den anden side, så er det også dejligt ikke at have så mange minutter i benene, og det skal jo nok komme til at betyde noget, hvis det er, man står i en rigtig lang kamp i morgen. Så, ja, så jeg vælger at kigge rigtig positivt på det her, og ja, jeg ved ikke, et par 20 minutter forestiller mig at spille, og det er fint, så er jeg klar til morgen. Hvad synes du om kulisserne her, der var god opbakning på? Ja, men det er rigtig dejligt. Det er første runde, og der er så mange tilskuere og god stemning derinde. Det er rigtig dejligt, og det har vi også behov for, fordi det er hård modstand fra første dag af, så rigtig, rigtig fede rammer, og ja, det er dejligt at spille hjemme. Tak for det. Held og lykke.